Nu er det jo blevet forår, og det begynder at krible i fingrene for at komme i haven. Og så er det jo, vi tænker på de her snegle også. Og man kan finde sneglene herude, det kan man hele vinteren faktisk. Så ligger de der og er inaktive. Mens at nu her, hvor man så selv kommer ud og begynder at være lidt mere aktiv i haven, så kan det være en god idé at tage et glas med i haven, så man også får samlet alle de små snegle op, som man kan finde. Som man altså kan finde hele vinteren. Også midt på vinteren, hvis man går ud og kigger under en træstup eller under et stykke træ, eller hvor det måtte være, hvor de så bare ligger der. Men nu, afhængig af hvor varmt og lunt det er, og hvis det er lunt, så kan de begynde at blive aktive allerede i februar, men ellers så i hvert fald i marts-april, så er de helt sikkert aktive og begynder at være rigtig, rigtig sultne, og så er det, at det er godt at være over dem. Hvis jeg prøver at kigge her under sådan nogle gamle planter, som jeg nu skal til at rydde op, inden jeg skal til at så i haven, jamen så kan jeg helt sikkert finde, at de ligger og putter sig hernede under. Der ligger for eksempel en her. Der var en stor en også. Der ligger en lille bitte en her. Hvis jeg nu kommer hen med dem, så du kan... De ligger her, og de har den her karakteristiske stribe ned langs siden, som langt de fleste af dem har, som når de er nede i den her størrelse her. De er ikke frygtelig aktive nu, men så snart der kommer nogle små spirer frem, så er de faktisk rigtig, rigtig sultne og begynder at søge ud og finde noget føde. Så skal vi næsten prøve at gå herned, fordi der har jeg alle de små grønne spirer, som jeg nu så herinde ret længe, og som så gerne skulle komme op. Sådan et foderhus her til feromol, eller til sneglestop, eller hvad man nu skal kalde det. Det er i hvert fald den her jernfosfat, som ligger hernede, som er et sneglemiddel. Så snart de bliver aktive her om foråret, altså er sultne, så kan det godt betale sig at give dem noget af det, fordi det kan de altså ikke lide. I kan se her, der ligger en snegl, og der ligger faktisk en anden lille en der også, som altså har været henne og spise af det her. Og de har sagt farvel og tak. Der kommer i hvert fald ikke nogen unger ud af den snegl her. Den er lige lidt større end den anden, vi havde før, så den kan være lidt tydeligere at se, at det er sådan en snegl, hvor man igen kan se den der tydelige tegning ned. Og det er altså den iberiske skovsnegl, eller revbersneglen, der har den der streg ned som ung her. Og den bliver ved med at have den indtil den er sådan en 3-4 cm stor, så forsvinder den her stribe, og så bliver den her mere, ja, hvad som helst farve fra brunlig til rødlig. Men den her, den har været hen og spise feromonen, så man kan sige, den er der ikke nogen grund til at gøre mere ved, fordi den skal nok forsvinde af sig selv. Men når jeg nu har den i hånden, kan jeg jo lige så godt putte den ned i glasset til de andre. Så ved jeg, hvor den er. Sådan. Det smarte ved det her lille foderhus, det er jo dels, at jeg behøver ikke være her hele tiden. De kan ligesom selv gå hen og spise, og så får de det, de skal have. Men det smarte er jo også, at det ikke regner væk, men at den her beskytter mod regnen, og den beskytter også mod, at andre dyr går hen og spiser den. Fugle og så videre, og pindsvin og hvad det måtte være. Så på den måde er det også en fordel at have det her foderhus. Om det lige ser sådan her ud, som man nu kan købe dem færdige i handlen, det er jo lidt ligegyldigt, men det med, at man beskytter det mod regnen og mod andre dyr, det er jo det, der er det smarte ved det. Yes. Men når jeg sådan går rundt i haven, så putter jeg så sneglene hernede i, fordi så kan jeg smide kogende vand på dem, når jeg ikke gider være i haven længere, og så kan jeg bare hælde det i kompostpumpen bagefter. Og det er jo dejligt nemt, så længe sneglene er så små. En anden mulighed at begrænse de her, at sneglene kommer ind og spiser alle ens afgrøder, det er at sætte sådan et sneglehegn op, og det kan jo være en løsning sådan rundt ved en urtehave.
Nu er det bare lige sat som en illustration her, men i princippet kunne jeg godt sætte det rundt om hele urtehavestykket, og så kunne jeg så være fri for sneglen derinde. Det der er, at sneglene kan ikke finde ud af at passere den her kant her, så de kommer altså slet ikke derind. Det kan man gøre i sådan et lille afgrænset område, og på den måde kan det være en god løsning. Det kan også være en god løsning, hvis man har et eller andet sted, hvor sneglene vælter ind fra en nabo eller et eller andet, som et grønt område, hvor der er mange snegle. Det, som er ulempen ved sådan et sneglehegn her, det er jo, at det holder også alt andet ude. Altså frøer, som ellers kunne være med til at bekæmpe sneglene, eller pindsvin, som ellers kunne være med til at bekæmpe sneglene, kan heller ikke forsere sådan et hegn her. Så på den måde er det ikke noget, man bare skal bruge alle steder, synes jeg. Men det kan være en løsning nogle steder.